Lukas. Hej. Hvad? Du må være i godt humør i øjeblikket. Ja, ikke efter sidste søndag, men ja. Ellers er jeg. Hvordan synes du ellers, det går med dit spil? Ja, det har lykket sig fra efteråret i hvert fald. Jeg har forårsblomstet, har blomstet op, så det er dejligt. Der var jo nogle fejl i starten, men der har så også været en hel masse gode redninger her i foråret. Er du frisk på at gå op og kigge på nogle af dem sammen med Jan Hoffmann, din målmandstræner? Ja, lad os gøre det. Forhåbentlig er det flere af de gode ting. Hej Jan. Hej. Jeg håber, du er frisk på at se lidt klip igennem med Lukas. Ja, det er det. Det er godt. Ja. Nå, lad os se her. Okay, så hvis man skal... Ja. De der drenge, som skal stå på som målmand, så skal de kigge på den her. Ja, lige præcis. Så, men helt klart skal vente med at gå i gang med at gå efter bolden fra første punkt. Hold kæft, jeg har sejlet. Der er sket noget siden. Ja, det er. Lige heldigvis. Heldigvis. Ja, heldigvis. Så har vi den. Så har vi den første. Sørstjerne. Ja, det er godt spillet over bag os. Det er godt spil. Faktisk en OK afslutning. Ja. Men man kan se, når du kommer tilbage, dit benarbejde efter den første redning. Hvor hurtigt du kommer tilbage og kommer ind og står i midten af målet. Ja, så er vi til Humboldt. Ja, det er en værske ægte Kasper Witt-redning, det her. Nej, jeg er med Niklas Landin for den. Det her, det er til gengæld fantastisk. Ja, det er ikke kun godt, det er rigtig godt. Det er yndlingslandinger, den her. Det er den, som vi snakker meget, den svære, når du kommer fra den ene side, og den så bliver sparket i den side, hvor du kommer fra. Men igen kan vi se på dit fodarbejde, lynhurtigt over et skridt, og så et balance, ellers når du aldrig tilbage til det. Mm. Hvad er den største forskel på den målmand, vi så i efteråret, og den målmand, vi ser nu? Ja, men altså, som jeg joker lidt med, at det er ligesom en blomst, som blomster op i foråret. Har jeg haft også ferien, vinterferien, den har jeg tænkt over, hvordan man skal komme tættere på de her ting, jeg har måske lavet fejl på og tænkt over dem. Og ja, så har vi bare blivet ved med alle de gode ting, og ja, så ser det ud sådan her, heldigvis. I sidste ende, ligesom en angriber, jamen, så har det noget med selvtillid at gøre. Og når man får meget selvtid, som Lukas har nu, jamen, så nogle gange så kan man jo næsten flyve, så er det meget, meget svært for andre at score. Jeg er bare taknemmelig for, at de har tro på mig, for de kunne have lige så godt skiftet mål, men når man graver lidt dybe og ind i sig selv, så finder man de der lille ting, man kan komme over, og når man kan komme på den anden side, så blomster man bare, og det er bare, når man ser mig på benen, så er det bare smil og overskud, og jeg har det bare sjovt, og det er det vigtigste også som målmand, altså man skal give den der besked til forsvarsspillerne og tilskuerne, så at man har styr på det. Så. Der er rigtig mange dygtige målmænd i Superligaen, men arbejder du med den bedste af dem alle sammen? Jeg arbejder i hvert fald med en, der er oppe i top 2-3 stykker, det er jeg ikke i tvivl om. Så er vi så kommet op på sydsiden. Hvordan er det at være her? Ja, men det er altså en genial udsigt, og ja, det kunne være sjovt at stå her, hvis jeg nu har tre-fire gule kort eller en lille skade. Så det kunne, ja. Jeg kunne godt forestille mig at komme her. Hvad betyder fansene for dig? Alt. Altså, jeg har en god relation med fansene i Esbjerg, og nu når jeg kom her, så er det bare endnu flere, som bakker mig, har min ryg. Og det er bare det. Jeg får så meget energi ud af dem, og det er næsten bedre end sex. Nej, men når man har vundet en fodboldkamp, så er det bare det er fantastisk at stå her og danse lidt og glæde sig i den der sejr selv. Så det er perfekt. Så nu står vi så her, hvor Brøndby-målet plejer at stå. Hvordan ser din fremtid egentlig ud som Brøndby-målmand? Ja, jeg håber, den indeholder mange succesoplevelser, og ja, men lige nu er jeg meget tilfreds til at spille i Brøndby, og hvis jeg nu skulle spille hele karrieren her, så gør det ikke noget, men altså, selvfølgelig ambitionen ligger lidt. Også jeg vil se et ny land og ny liga, og, men efter alt står jeg med de her, foran de her fantastiske fans, og jeg er tilfreds, hvor jeg står her nu. Lukas, tak fordi du gad at vise os lidt rundt tak, på stadion. Tak, det var en fornøjelse. Og held og lykke tak. Mod Sønderjyske. Ja, der skal vi knalde.